Hvis man skal gange, så kan man ikke gøre det samme. Hvis man skal gange to, og så skal man differentiere det, så går det ikke. Så kan jeg bare differentiere den ene og differentiere den anden, og så gange det samme. Så bliver der bliver mere af det her. Der bliver den første differentieret gange den anden, plus den første gange den anden differentieret. Altså f-mærke gange g, plus f gange g-mærke. Eller, jeg lærte det som sådan en sætning. Den første gange den andens afledte, plus den anden gange den første afledte. Men f-mærke g plus fg-mærke. Jeg tvivler på, at de laver nogle opgaver i første del, hvor I skal gøre det der selv. Men det er en del af det, måske kan I finde på. Så vi kan måske prøve at tage et eksempel. Lad os nu sige, at der står... lad os tage noget, som vi vil have. E i 2x gange x i 3. Så det er vores funktion nu. Ej, vi tager den lidt nemmere. Jeg skriver bare i x gange x i 3. Så vil jeg prøve at differentiere den. Læg mærke til det der f der. Altså ikke alt det der. Her er noget, gange noget andet noget. Det svarer til de to, der bliver gange sammen. Find lidt af de farver. Så det der står, vi skal gøre her. Rød og blå. Rød og blå. Det der står, vi skal gøre, det er, at vi skal tage den første, som... Vi skal tage den første, som er den røde her, og differentiere den. Så skal det ikke andet med den blå. Og så skal vi tage den røde ud og differentiere den. Og så skal vi ikke andet med den blå differentiere. Så det vil sige, at i det her tilfælde her, så står der altså f-mærke gange g. F-mærke er den der. Nu vælger jeg den der for at gøre det lidt nemmere. Fordi er der nogen, der kan huske, hvordan man differentierer e i x? Ej, det er et dårligt eksempel. Vi tager e i 2x. Og så bliver det det samme, så forvirrer det bare. Den er lidt sværere, den her. E i kx, det hedder den. 2x. Eller 2 gange e. Og bliver det 2x. E i kx, den hedder k gange e i kx. Skidt med det, hvis I ikke helt er med på det. Så det har her differentieret til det der. Så her der har jeg et røde differentieret. Det er e i 2x differentieret, der står her. Det er den der. Så skal jeg gange den med g, altså med den anden faktor, uden at man var ved. Det er bare den. Giver det mening, det her? Der står, tag den første og differentiere den. Første faktor. Og gange med den anden, uden den er differentieret. Tag den første og differentiere den, og gange den med den anden, som ikke er differentieret. Plus den første udifferentieret. Den første, der ikke er differentieret, bare den der. A i 2x der. Gange med den anden, som er differentieret. Gange den, der er differentieret. Og x i 3, det bliver bare til... hvis der står 3x, så bliver det til 3. x i 3 differentieret. Det er nemmere. Ja. X. Det er noget med x. Er det så bare, altså... hvad hedder det? Ligesom øverst, der er, så ja. Siger 3 gange x luftet i 5. Ja. Gange 3x, ja. Er I med for det? X i 3 differentieret. 3x giver. Så der har vi altså x i 3 differentieret. Det kan man skrive sådan der. Så det vi har her, det er, at vi har... Der er sgu mange forskellige tus. Der står, den første skal differentieres. Det er det, der er et mærke her. Så skal vi gange med den anden, som ikke har noget mærke, som ikke er differentieret. Plus... Den første, ikke differentieret, gange med den anden differentieret.
så får man det derfra. Og nogle gange kan man måske få kort nogle ting, men det er det metoden til at gøre det. Så når der står gang imellem, hvis det er en konstant, så er det nemt nok, det er bare tal. Ud med tallet differentiere. Men hvis der er et eller andet med x, der bliver ganget med et eller andet med x, mindre man så kan skrive det smartere og lave nogle trick, så er man nødt til at gøre det her.